Hello, alle sammen. Det her, det er en episode 2 af SCP Containment Breach. Yeah. Lad os bare komme i gang. SCP-173. Er noget lort. Og vi har en, Kommentator på sidelinjen. ja, nemlig. Og det var ham, der var sidste gang, så I kan nok godt leve med ham. I er klar nok. Og han tykker slik, så vi skal høre noget, der siger smask, smask, så er det ham. Vil du godt have kæft med det? Det er svært at lade være. Så kører vi. Hvor... fuck, hvor var vi nu ved henne? Gasmaske. Okay. Her gemte vi sidst. Lad os lige gå ud igen. Okay, blink. Åben. Ej. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Du tør Hvilken ikke. vej tager vi? Tager den her vej. Du tør ikke. Du kan ikke finde at taste den rigtige kode ind. Okay, hvor skal vi altså? Den kode kan jeg ikke. Den vej. Den vej. Den Jeg vej. skal Den ind i vej. elevatoren. Nej, du skal ud af den. Ja, i morgen skulle jeg have ham med, men det har jeg altså. Nu går vi bare fremad. Her. Mørkt. Nej. Ikke her. Det er ham en klamme mand, han er. Ja, I know. En rar gamle mand, som hilser på ham. Nej! Og nu hilser han lige på Mathias. Nej! Er det ikke Doggy? Hjælp mig! Den er klam, den der. Okay. Let's get the hell out of here. Piss off! Nej, jeg kan ikke løbe væk fra ham. I'm dead. Okay, den der, den var klar. Var det SCP? Fuck. Hvor hedder jeg hende? Okay. Jeg er en zombie. Jeg var en zombie. Okay. Fedt nok. Lad os prøve igen. Og nu ved jeg, hvor den er. Ikke sandt? Vi er klar nok. Nå ja. Den lukker, og vi skal herind. Og gasmaske. Jeg gider ikke den på. Den er ret nederen. Og vi tager rummet her. Den kan vi ikke kode på. Jeg tror, du tager den rigtige vej den her gang. Ja. Yeah. Hvis du går ud på at dø, altså. Ja. Det var ret sjovt, den her. Jeg har lyst til at snyde på, jeg har lige nu. Det må du ikke. Nej. Ellers er du en cheatost. Gå væk. Hvor er du? Nå ja, der. SCP. Skal jeg gå derind, Mathias? Ja. Ja, du skal. Pis. Nej, lad være. Jeg kan ikke lide det. SCP-49. No. I hate it. I hate it too much. Hvad med et stykke slik? Jo, tak. Ja, det smager godt. Okay, vi gør det. Nu. Mathias, han smasker også. Ja. Så. Kører vi. Hvad siger du der herom? Nej, nu er det mørkt. Det var også lige før. I don't like that. Nej. Luk elevatoren for helvede. Hvad er det? Det er ham, der er Doggy. Er det Doggy? Nej, det er ej. Det der. Nej. Ellers er der ham der den klamme hvide tingest. De der lange her. Okay, skal vi gå ud? Hvis du tør. Jeg er ikke sikker. Men vi har gerne valgt. Du skal. Enig. Han er her.
Ja, nej, jeg fangede et doggy. Doggy, don't kill me. Doggy. Du er sgu da ikke fanget. No. Der you are. No, doggy, don't kill me. Oh, come on. Har vi ikke noget helt op her? Det havde vi engang. No. Let me get out of here. Du skal No. bare gå så hurtigt du kan. I'm too young to Du die. kan flytte for zombierne, men ikke for Doggy. Ikke for doggy. Enig. Vi klarer os nok. Hvad er det? Prøv at vende om og kigge. Nå, jeg er væk herfra. Elevator, elevator. Ja, virker den også? I hope, fucking hope so. Nej! Now you're gonna die. Yes, I'm gonna do. Oh, piss off with you. Hello, doggy! Hello, little... Don't you quick, little doggy. I love you, you know. Hello, little friend. Hello, eat me. Hello. Prøv at se, doggy, han er ned. Hvad sker der nu? Hello. Nu er du en zombie, husk det. Backtrack. Her, jeg kan gå tilbage. Get back. Okay. Det handler vist om bare for at komme væk fra ham her. Som vi kan se, så er jeg en slags zombie. Eller sådan noget. Men Jeg tror ikke, du kan gå sidelæns. nej, jeg kan bare ikke, hvad hedder det? Prøv at se, han går her. Desværre, guys. Jeg må næsten skuffe, jeg dør igen. Men hvis I spiller det her ikke... Ja, nu bliver jeg skudt. Nej, jeg vil ikke skudt. No, don't kill me. I'm kill you. Okay. I'm dead. Okay, desværre, guys. Jeg tager lidt, Skal vi prøve at tage sådan lidt på? Det er det eneste, vi kan. Vi må lige tage good mode til. Altså, det er sådan... Du kan ikke klare det for good mode. Hvis du kun tager good mode på, så skal du klare det. I know. Jeg kan prøve, okay? Jo, okay. Men det kan også være... Jeg døde jo ikke helt. Du kan også gerne skyde mig. Hey, det prøver vi lige. Hvad? Undskyld, seere, har jeg bare lyst til at sige, fordi... ja, jeg må nødt til at gøre det. Jeg kan ikke klare det uden. Good mode on. Ja. Det bliver svært uden. Sådan der. Er du klar? Hvad? Er der ikke nogen knap? Hvorfor i helvede er der ikke nogen knap? En knap Fordi den med? forsvandt. Det skulle da... Nej, jamen, det er da bare snyd af. You can't get out of there. Cheater. Det er derfor, du gik ind i blinket hele tiden. Ja. Okay, about SCP. Fuck no way. Nu kommer han. Doggy! Ah, doggy! Satan. Doggy! No, doggy! Be cute with me, be cutie! Nej, God! You are... Prøv at se, doggy. Han må dræbe mig, doggy må dræbe mig. Ja, den kan ikke dræbe mig! Det kan zombierne så. Kan den dræbe mig, så skal prøve. Zombierne kan. Nej, de kan sgu ikke dræbe dig. Ej, det er sgu da fedt. Så fedt det er. Nu er de bare irriterende. Ja, de... Doggy, you are so nice, I love you. Hey, skal vi prøve at læse om ham imens? Ja, det bliver sgu da fedt. Så, hvad står der om ham? jeg troede godt, han kunne. Det kunne han så ikke. Den er ret klam, Doggy, alligevel, synes du ikke? Og det billede er altså ret klam. Ja. Gå nu væk. Gå nu væk. Du skal 1 million slag for at dø. Ja. Ej, den er klam. Den er som en rød hånd. Den siger goddag til mig. Ej, nu svimler min mand helt vildt. Ja, jeg dør. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan næsten ikke gå. Så lad være. Doggy kan ikke komme forbi. Lad mig nu komme forbi.
Jeg kan ikke dø. Jeg tror, jeg vil være død nu. Ved du hvad? Undskyld, guys, igen, fordi vi lige tager det her til, men det bliver lidt nødvendigt. No clip on. Okay, nu kan jeg gå der. Kan jeg ikke? Woo! Nu kan I ikke fange mig. Hvad? Så. Nu svimlede det ikke så meget igen. Hey, hvor er de henne? Hello. I'm think I'm gonna fly up here. Hello. Hvad? Nej. Så du lukker øjnene. Det er da fedt. Ja. Det er fordi, at der er blod noget på. Men det er da fedt. Hele hans ryggen. Det er jo egentlig fedt nok. Forsvind. Jeg kan ikke se noget. Gå væk. I can't see. Fucking nothing. Ja. Det er væk, det er væk, det er væk. Hold nu op, jeg kan ikke. Kan man hjælpe sig selv med det her? Eller... Kan man ikke det? Hvis vi tager good mode off. Okay, hvad sker der så? Det prøver vi lige. Det er eksperimentering. Du er oppe i luften, ikke også? Good mode off. What happens now? Ja, så dør jeg jo. Det er jo klart nok. Logik fra alle vegne. Den der ring, hvad gør den? Syv 4. Ja, hvorfor? Hvorfor løber langsomt? Det er fordi du har bukket dernede. Ja, har jeg bukket? Ja, det har jeg. Er det ikke fedt, man kan bukke sig? Hvad skal man bruge det til? Det er med. Prøv at kigge på den knap der. Jeg ved godt, den forsvinder. Jamen, det er der nederen, den gør det egentlig. Det er ikke meningen, man skal komme op. Urealistisk, vil jeg bare lige sige. Spillet er urealistisk, mand. Ja, men alt for urealistisk. Okay. Ups. Hey, se. Nu vil jeg bruge good mode. Good mode on. Og no clip. Så burde de ikke kunne dræbe os nu. Du har den. On. Så kører vi. Nu er det på. Wow. Nå, der kommer fra. Hello, Ducky. Hej, Ducky. Nå, jeg drømmer, at de kan dræbe mig. Prøv at se en hånd der. Lalalala. Vinker til mig. Hallo. Nå, så det her er another victim. Den er ret dum. Doggy, you're ret stupid, you know that? Pretty ugly. Ugly. Do not be afraid. I'm not afraid. I'm actually loving you. Hello, doggy. Is not afraid of you. You a harmless little asshole, you know that. Hello, doggy. You know can kill me. I'm the awesomeness of the awesomeness. Ah, god damn it, nothing to take. Hello. Hello. No. Doggy, you're stucking. Doggy, you suck. Jeg kunne måske også sige til ham. Hvad? Er der en zombie? Okay. Fra den her til det samme sted, tror du. Skal jeg prøve at undersøge det? Eller er der? Nej, jeg tror den fører til det samme sted. Prøv at se. Og så herhen, og så er Doggy over here. Og så der, så jeg